Hvad synes du om unge mødre? Jeg synes, det er lidt for tidligt for børn. De kan ikke tage ordentligt ansvar for deres børn. Jeg synes, de unge mødre, det er åndssvagt. Det er en åndssvag måde at fremstille sig selv på. De kan ikke tage ordentligt ansvar. Jeg synes, det er dumt, fordi de er alt for unge til at kunne passe på barnet. Jeg synes, det er nogle kæmpe klap af det, fordi det er tydeligvis alt for tidligt, og det ødelægger deres liv ved det. De må selv bestemme, i hvilken alder de får børn. Det synes jeg ikke, samfundet skal vurdere om hvorvidt, hvad der er ansvarligt og hvad der er uansvarligt. Jeg synes, det er pinligt, at de stiller sig op på tv og så ikke har særlig meget forstand på børn. Jeg synes, det er sygt kogt, at de melder sig til sådan noget lort. Det er dumt. Jeg synes, det er uansvarligt. Jeg synes, det er idiotisk, og det ødelægger deres fremtid. Jeg synes, man selv skal bestemme, om man vil have et barn tidligt. Man skal bare kunne tage vare for sit eget barn. Det ved jeg faktisk ikke. I de unge mødre, der tænker lidt, der udstiller de også mødrene, som om at de er meget uansvarlige, hvor jeg tænker, at i hverdagen der kunne de måske være lidt mere ansvarlige. Det er jeg imod, fordi jeg synes, at det er uansvarligt over for børn. Jeg synes ikke, det er i orden for børnene. Jeg synes, det er synd at få et barn så tidligt, hvis man ikke er moden nok. Jamen, Ja. ja, hvad jeg synes? Ja. Jeg synes, det er lækkert. Jeg synes ikke, man skal få et barn så tidligt som dem fra unge mødre. Ja, det er en mor, der er ung.